Den sjone. Folk siger altid, huset vinder. Den enarmede, han vender den om. Siger huset vinder aldrig. Fratte. Perfekt, hold kameraet kørende. Kan I lige følge den enarmede på en arbejdsdag, er I klar? Hey Nicoline, tillykke med konfirmationen. Og hvad var den bedste gave, du har fået? Wow. Og hvordan er det med den? Har du fået kvittering med på den? Altså, du skal jo vide, butikker, de kan jo ikke benægte at give dig penge tilbage, hvis du går ned og spørger. Og når du så går ned i butikken og får de penge fra halskæden, så har jeg nogle sindssyge også. Ciao, Lukas! Så har du stadig din fætters bettingkonto. Hvad mener du skal bruge penge på mad? Har du ikke hørt om fasting? Du renser systemet med fasting. Så det jeg vil gøre, hvis jeg var dig, Lukas, det er, at du lige ringer din fætter op, lægger en plov hver, så har en laks. Og så faster vi, Lukas. Du har fået lidt pigebryster. Det er rigtig flot. Det bliver 12-pausen. Sindssygt. Men det er det, jeg siger, Lukas. Det er meget bedre. Du bliver rig og tynd.